Sådan. Okay, her har vi den her. Ja, hvad er det, vi skal samle? Ja, vi skal samle fuglehuset, som det er, I kan købe eller har købt. Yes, prøv at se. Så vi starter med den, hvor hakkerne er her ved siden, ja? Ja. Yes. Og Så skal vi gøre. har vi den her. Så skal de her takker ligesom ind i de her huller. Ja, men det er vigtigt at vise. Prøv at se. Ja. Og Her ved hullerne, hvor man skal sætte snoren i, det er der, hvor vi har spidsen, der går op. Ikke? og så skal man sætte dem ind i her. Ja, så de sættes ind i der. Bum, sådan der. Det gør vi ved dem Ja. begge to. Begge to. Kan du godt have? Sådan der. Sådan Så har vi den der. stående sådan der, ikke? Ja. Bum, bum. Bum. Så skal vi have sat den Så næste. skal jeg sætte den her på. Den der. Hvordan gør vi det? Og så skal den skal herned. Ned i de der riller der. Yes. Og det kan altså godt være rimelig tricky. Se. Hvad gør vi? Så viser vi den i rundt sådan her. Skal vi lige dreje den over kameraet? Ja. Sådan der, ikke også? Og så skal den simpelthen klemmes ned samtidig med, at de her to vægge her, de skal ligesom ramme de to spidser der. Så trykker vi den stille og roligt ned. Og det kan altså godt larme lidt og brage lidt, men sådan der. Sådan der. Passer det? Jeg tror lige, jeg giver det lige et tryk 16 herfra. Sådan der. Så der. Passer det ikke. Så bliver den lige klemt ned på plads, ikke? Og så skal vi lige have den her. Ja, og det gør vi ved, at vi gør. Sådan der. Yes. Se, så kommer den helt herop. Og så er det, man sætter snore i. Ja, så kan man sætte snore igennem hullerne, vi viste jer lige før. Man kan enten bare sætte dem i sådan her, eller man kan også sætte dem hele vejen igennem, ikke også? Så de kommer herinde i. Der lige. Så en lykke rundt om, og en lykke rundt om, og så kan man hænge den op i den. Nu leger vi bare lige her snorene, ikke også? Ja. Så jeg holder den sammen. Hvad skal vi så tage på? Så er det de her. Ja. Dem er der 2 af. Og de skal op i her. Yes. Det er lidt ligesom det samme, vi lavede lige før. Ja, så de skal også lige klemmes ind i sådan et hul her, ikke også? Så skal jeg lige være en rigtig god snor og holde det godt sammen. Så det ikke bliver... sådan der. Sådan der. Yes. Så sidder der sådan 4 tapper her. De skal ligesom ramme i. Og sådan der. Og så sætter du den på den anden side. Jeg tror, det er omvendt. Vi viser lige til kamera. Det er lige præcis der, ja. Og så vender jeg den om. Sådan der, fordi så kan du bedre sætte den ned på plads. Så det er lige de her plader her, de skal lige sidde ordentligt. Det hjælper lige at samle den 4-5 fuglehus først. Yeah. Sådan der, det er paskram. Sådan der. Det vender om. Passer det hele sammen her? Det passer måske for godt sammen. Så. Nu sidder... Nu mangler vi kun et par dele med, og så er vi færdige. Ja, et par tagplader på, og så siden på. Nu lader vi lige den her lægge over til en side, for nu skal vi have samlet bunden. Ja. Altså den, der skal, hvor kornen skal ligge på. Og der skal man også lige være lidt fifi. Se, vi har 2 af de lange. Og 2 af de her. Yes, og vi starter med de der, tror jeg. Ja, de her. Og de skal sidde på siderne. Sådan der. Og den anden side. Og yes. Og der kan I se, det der opad, det er der, hvor de er højst. Altså heroppe. Ja. Og de her tænder her, de vender opad. Så lægger vi dem sådan her. Nu sidder det ikke fast. Men så tager vi sådan en her. Og igen, den her, den kommer til at sidde på tappen dernede. Og den her, den vender opad. Det er kanten, så kornen ikke flyver ud over. Så skal vi ligesom have sat den på de 2 tappe her. Ja. Sådan der. En i den ene side, og en i den anden side. Og mens jeg så holder ved dem, så skal den lige tappe den ind i midten. Så skal den lige på også. Nu holder jeg lige ved ude i siden her. Trykker dem ned i bunden. Sådan der. Og så vipper den hen over tappen. Tada! Sådan der. Så kan I se, så sidder den. Så er den låst fast ude begge sider. Og så har den lige fanget tappen ind i midten.
Så holder den sig selv. Skal du prøve det næste? Og så Hvordan var det, den skulle vende? gør det. Så sådan der er. Så du skal ja. Så lige fange tappene først. Ja, og den anden tap. Og så vipper vi den ned på plads. Når vi lige, den skal lige ind i tappene her først. Ja. Det er lidt svært at se. Så, nu kommer jeg måske. De skal lige gøres samtidig. Sådan der. Og så vipper vi den ned over tappen hen i midten. Sådan der. Se. Den fik fat i hver tap. Så er bunden færdig. Se, så holder den sig selv. Ingen skruer, ingen snore og ingen tape. Og så skal den på her. Og det her, nu vender fuglehuset jo forkert. Så den her skal sådan her ombrygger. Ja. Kan du sætte den på der? Så lader jeg lidt snor igen. Det gik nemt. Sådan. Og hvis I nu vender den om sådan her, så falder den jo bare af. Det gider vi ikke. Så du får lige nogle tapper her. Ja. Og det her. Det er de små. Dem skal man ligesom sætte ind i de små huller her, vi kan se. Lige præcis. Det kan også godt være lidt svært. Sådan. Nej, det er den anden vej. Det er den lange led ind i hullet der. Yes. Sådan der. Ja. Og det gør man bare ved alle 4. Ja. Lige præcis. Sådan der. Yes. Og den sidste. For hvad sker der så? Så gør vi sådan der. Bum, så den sidste i. Og når vi vender den om, så holder den sig sådan der. Ja? Så er den færdig. Så er den færdig. Og hvordan er det så for at fuglene kan få noget at spise? Hvad gør vi så? Der sidder ligesom sådan nogle tænder her, ikke også? Mm-hmm. Dem kan man lige slå ud med en skruetrækker, eller en kniv, eller et eller andet. Ja. Man tager 2-3 tænder ud, hvis det er helt fine korn. Og hvis nu er det sådan nogle store solsikker. Så tager man dem alle sammen. Hele ballon, så rydder vi munden for tænder. Det er sådan cirka det. Ja. Og så flyder det ud. Og nu, da den skal hænge udenfor, hvad er det så en rigtig god idé at gøre? Og lakere dem. Ja, og der skulle gerne være noget lak med, når I har købt dem her. Vi foreslår, at I lakerer den her ned, og den anden hver for sig, inden I samler det. Og så kan I tage og samle hele, eller lakere hele platformen for sig selv, så den får lak hele vejen. Derinde sidder du, som en lille fugl. Men så er det bare hængt ud i et træ. I kulden. Eller ude på noget hegn, eller hvad man nu har. Præcis. En altan, et eller andet. Og så kan de små birdies få noget mad. Ja. Vi siger velbekomme herfra. Ja. Vi ses næste gang.